Ligheden der, det stammer fra den samme religion. Altså det er begge to religioner, der er fra den samme Gud og de samme profeter. Forskellen er så bare, at islam tror på en profet efter profeten Jesus. Så det er egentlig det, der er forskellen. På en måde så er det jo, fordi at monoteisme vil sige, at det kun er Gud og ikke nogen andre. Og når man sætter nogen ved siden af, uanset hvem det så måtte være, om det så er en profet eller nogen andre, så er det en form for polyteisme. Det er lidt som jeg indikerede i starten, altså fra Adam ind til profeten Jesus, så er der ikke nogen forskel egentlig på de tre religioner. Det første med profeten Jesus er, at der kommer en egentlig udspring, at der er nogen, der tror på den seneste profet, og så er der nogen, der siger, at vi tror ikke på den seneste profet. Og det er så det, der skiller mellem kristne og jøder. Og så er der efter det profeten Mohammed, der så er skillet mellem kristne og muslimer. Så det er jo klart, at de tidligere bøger tror vi på, men vi tror så bare, at de bøger, det vil sige de gamle testamenter og de nye testamenter, er blevet ændret. Så det ikke er det 100% oprindelige, men den oprindelige Torah, den oprindelige Bibel, det er noget, som vi også som muslimer tror på. Altså vi er jo enige om det meste, og der er mindre forskel mellem Shia og Sunni, end der er mellem katolikker og protestanter. Men hovedforskellen det er, hvem der skulle være lederen efter profeten. Det er egentlig det, der er forskellen på Shia og Sunni islam. Ja, og de forskelle, der stammer fra det. Okay. Hvor at Shia-muslimer siger, at det er udvalgt af Gud, og Sunni-muslimerne siger, at der er ikke nogen, der bliver udvalgt, og det er bare den, som der bliver kalif. Det er bare ham, som der er kalifen. Fordi de alle sammen er monoteistiske, og de alle sammen, som jeg nævnte, altså for de samme profeter. Og det samme budskab, det er så bare mere eller mindre opdateret version af den samme religion. Hvor at de andre religioner er jo egentlig andre religioner og tror ikke på den samme Gud nødvendigvis. Og selv hvis de gør, så har de sat andre ved siden af Gud. Sådan helt grundlæggende vil jeg sige, jeg tror den ligger her. Vil jeg sige, at de begge to har kærlighed som mål. Så tror jeg, at islam i den grad, islam betyder en form for underkastelse. Du bliver underkastet Gud, som så fortæller, hvad du skal gøre. Den højeste tilbeder er Gud, derfor er du underkastet. Jeg tror, kristendom siger det sådan her, du skal elske din Gud på samme måde som islam. Og så står der i kristendom, og du skal elske din næste. Ja. Det vil sige, at i kristendom er Gud ikke vigtigst. Det tror jeg, den er i islam. Og fordi der står så, for at elske din Gud, skal du elske din næste. Eller du kan kun elske din Gud ved at elske din næste. Det vil sige, at din næste, det er den vigtigste. Ikke Gud. Kristendom er fuld af modstridende sætninger og ting. Jesus siger det ene, det ene sted, så siger han det helt andet, det andet sted. Sådan noget. Det er fremragende. Fordi så modsiger den sig selv. Og når ting modsiger sig selv, så åbner det for fortolkning. Og derfor kan kristendom aldrig nogensinde blive en fundamentalistisk religion. Fordi den altid indeholder dens egen kritik. Jeg kan godt sige, at jeg sådan her ser på det. Du kan sige, at jeg ser det anderledes. Jeg kan sige, sådan her står det, så kan du se, at der står også sådan her. Og derfor har det Gamle Testamente, den modstrid, der er mellem det Gamle Testamente og det Nye Testamente, er fantastisk. Det er to forskellige gudsbilleder. Som protestantisk kirke har vi det Gamle Testamente med, men det er jo klart, fokus ligger på det Nye Testamente. Det her Jesus optræder. Og den eneste måde, vi i kristendom siger, at vi kender Gud på, det er igennem Jesus. Så det Gamle Testamente er med, fordi det peger hen på Jesus. Der er mange forskellige moraler her. Jeg synes jo, at Jesus opgør med alle de her moraler. Jeg ved godt, der står mange. De 10 bud står for eksempel i det Gamle Testamente. Jeg ved ikke, om de 10 bud er særlig interessant faktisk. Der står kun ting, som vi kunne sige os selv. Jeg synes egentlig, det er mere interessant, når Jesus kommer og ud af det hele. Virker og siger på, at det er det eneste, du skal, det er at elske din næste. Væk med alle de andre moraler der. Dem har vi ikke brug for.
Du beder til Gud. Men du ved ikke, hvem Gud er. Det ligger i Guds væsen, at Gud er noget andet, end du vil forestille dig. Hvis du kunne vide, hvem Gud var, så var han ikke længere Gud. Altså med andre ord, hvis du vidste, at Gud eksisterede, så var han ikke længere Gud. Gud er altid, man tror på. Det ligger i ordet Gud, at det er noget mere, end det vi kan se og høre og finde frem til. For at Gud ikke skal være fuldstændig væk i en eller anden tog af intethed, så sendte han jo sin søn Jesus, som er måden, hvorpå vi kender Gud. Vi kender Gud på Jesus. Så dør Jesus. Og hvad efterlader han så til os? Hans hellige ånd. Hvorfor ligger kirken her i dag stadig? Det handler om Gud. Det er fortælling om Jesus. Men det vi har tilbage, det er ånden. Hvis du siger, du tror på Gud, så er der et eller andet, der har fanget dig ind. Det vil man sige ved Helligånden. Fordi Jesus er ikke. Jeg kan ikke se det. Der står noget om ham. Men for at det, som står om ham, kan komme ind i mit hjerte, så skal der en kraft til. Det vil man kalde Helligånden. Men det er fordi jødedom og islam er enormt konkret. Altså, hvordan er man jøde? Jo, du opfylder nogle kriterier. Du lever på en bestemt måde. Sådan er du også, hvis du er muslim. Du lever på en bestemt måde. Du gør nogle forskellige, du beder 5 gange om dagen. Du spiser det kød. Du gør sådan og sådan. Så er du jøde eller muslim. Hvordan er du kristen? Hvad gør man? Du siger, du er kristen, så er du kristen. Det ligger i troen. Hvordan viser troen sig? Det ved du kun selv. Jamen, vi fælles så meget. Altså, den her Tornby Kirke, halvdelen af tiden har den været katolsk. Den er fra 1100-tallet kristne, og Danmark blev protestantisk i 1536. Så halvdelen af tiden har været katolsk. Vi deler bog. Halvdelen af det, jeg siger de også i katolske kirke. Kæmpe forskel af den her. Vi har ingen pave. Og vi har ikke noget hierarki. Vi har Gud, og så har vi mig, og vi har dig. Og jeg er godt nok præst, men jeg står ikke over dig. Mit job er sådan set bare, at der er en eller anden, der skal sige noget om søndagen, det er så blevet mig. Det kunne lige så godt have været dig. Det vil sige, at vi har alle mennesker lige, og så Gud. Katolicismen har alligevel en pave, nogle ærkebiskopper, nogle biskopper, nogle dekaner, det har alle mulige ting. De har et eller andet hierarki. Det vil sige, at der skal en ind mellem dig og Gud, for at få dig til Gud. Det vil jeg sige var decideret ukristeligt. Der er ikke nogen mellem mig og Gud. Det er kun et forhold mellem os to.